Godmorgen Jesper. Godmorgen. Du er biolog og ved alt. Lad os bare kalde det grovkornet, når det kommer til den seksuelle akt, ikke? Ja, altså helt klassisk, så er det jo hannen og hunden, der holder sammen. Men når hunden så har forladt hannen, fordi hun skal over, jamen så ligger han tilbage, og så kommer der måske nogle løse hunder til, og de bliver altså udsat for en ret voldsom voldtægt faktisk, af 5-6 hanner i nogle tilfælde. Hvor stor forekomst af homoseksualitet er der blandt danskere? Det forekommer faktisk hos den talrigste. Der er det 2-10% af samtlige hanner, der er homoseksuelle. Nede ved Rotterdams Naturhistoriske Museum, så lyder der pludselig et bump på glasruden, og der ligger en død nede foran ruden. Altså en død han? Og der er så en af de der er så opkørt af den, altså overfaldet den her nu døde, der ligger hernede, og parer den i 65 minutter. Og den ene er død? Og det er ovenkøbet nekrofili, ikke? Det er jo et alvorligt emne inden for videnskaben. Det er i hvert fald en bizarre historie. Altså, det er nok en ekstrem historie, men... Prøv at vi spiser det her, undskyld mig, og det er måske ikke lige noget, man har lyst til at fortælle ungerne til middagen, så er der godt, hvad jeg vil vælge nu. Det var da klart til flæskestegen, jeg vil da aldrig nogensinde smere. Det tror jeg også, du vil undgå, hvis du så den oplevelse, ikke? Og hvis du ser de der voldsomme voldtægter, der sker, så har man faktisk lidt medlidenhed med de der